Hej, og velkommen tilbage. I dag vil jeg godt lave en lille kaffepausefilm. Jeg skal lige have os med ind over min iPad her. Yes, vi er på. Godt. Vi skal lave en lille kaffepausefilm. I starten af min YouTube-karriere, der startede jeg jo med at lave de her fine blomster her. Der var lidt for en hver smag. Der var noget med, hvordan vi proppede en knap i, og så kørte den op her. Vi brændte siderne. Vi foldede dem ud sådan her rundt. Vi brugte noget tyl og mere tyl og proppede noget dut på. Stenen er så rød af, kan jeg se her. Og der er lidt her, og det her det er vådservietter, vi lavede om her. Dem har vi nogle stykker af endnu, som I nok kan se her. Som min lille favorit her. Og så lidt stof, jeg havde liggende. Lidt fra min brudekjole. Og lidt fra mit slør. Men i dag vil jeg godt vise, hvor enkelt det egentlig er at lave andre blomster. Hvis man godt vil have det inde i sin art journal, sin bullet journal eller whatsoever, så må det jo ikke fylde så meget jo. Så derfor har jeg taget 3 stykker stof frem her. Jeg har en cheesecloth, altså ostelæret. Her er der 2 lag, men det gør ikke noget. Jeg har taget lidt fra min brudekjole, og så har jeg taget lidt fra en trøje, jeg havde, som der er hul i. Det man gør, det er, at man lægger dem bare lag på lag, men man lægger dem sådan her. Sådan der. Og så kan man tage en til. Man kan lige dreje den en lille bitte smule bare, sådan der. Og så kommer den ikke rigtig ud. Vi skal nok have en, der er lidt større til den her. Ved du hvad, vi holder den i en farve. det gør lidt nemmere. Vi tager en stor en her. Og en stor en her. Og så kan vi putte den her ind imellem. Sådan her, så vi har hjørnerne ude. Og det gør vi også her. Og vi gør akkurat det samme med et stykke, der er mindre. Med hjørnerne går ud af. Ligesom at den følger det der ostelæret. Sådan der. Du kan vælge at tage et stykke mere. Eller vi kan tage sådan et stykke her. Sådan der. Nu skal vi lige putte noget lim på. Sådan der. Og ind under her. Sådan. Jeg lægger det bare lige ind i midten. Og det gør jeg så også her. Der lægger jeg så også lige en klat lim ind i midten her. Så har jeg sådan nogle fine, nogle jeg har fået. Jeg kan ikke helt huske, hvem det er, jeg har fået dem af. Men de er super, super smukke, dem her. Jeg skal se, om jeg kan finde en, der måske er lyserød. Eller lilla, eller... Det kan vi ikke. Nej. Jeg tror faktisk, jeg har fået dem af... Lisbeth, tror jeg. Jeg er ikke 100% sikker. Jeg tror det. Jeg har sådan en lysblå her. Ej, vi kan tage den her. Den er fin. Den er ikke så stor. Sådan der. Og så kan man så lægge det ind i sin bog. Nu tager jeg bare lige, jeg har sådan et stykke, der er sådan en her. Og så kan man lægge ned ind her. Sådan der. Og så har du en fin lille blomst. Du kan selvfølgelig også lige bøje dem lidt op, eller krølle dem lidt sammen. Men det er simpelthen bare for, at det ikke skal fylde så meget. Du kan også vælge at gøre det, at du lige klipper det her ostelæret bare en lille bit smule til. Så det ikke er så stort. Sådan der. Sådan der. Kom så. Og sådan der. Og så sætter man den på sin bog. Mere simpelt kan det næsten ikke gøres.
Og den er jo super sød, sådan den der, jo. Du kan jo så også... Vi laver også lige den her, bare lige for at... Og have dem færdige. Jeg lægger bare sådan en lille bitte klat ind under her. Bare lige sådan, but. Og lige en lille klat mere her. Sådan der. Og så ovenpå her. Helst i midten. Så meget som det nu kan lade sig gøre. Jeg er ikke så god til de der midter der. Så en blå sten på. Sådan der. Og så løjer. Så er der også en fint lille blomstragtigt wannabe. Jeg lægger dem lige sådan her. Man kan også bare nøjes med kun at lave med osteklæde her. Jeg har et par stykker her, der måske er... Jeg kan gøre dem lige lidt mindre. Måske lidt mere lige. Hvis jeg er så god, det ved man aldrig. Det var jeg. Tjo, hej, hvor det kører. Og her er der så lidt forskellige lag her. Men du kan bare nøjes med at lægge dem, sådan så du har et par lag her, og et par lag her. Sådan der. Og en lille bitte en herinde i midten også. Kan vi se her. Kan vi lige sådan her. Man kan også lige gøre sådan her. Kan vi se. I stedet for at have den sådan der, eller sådan der, så drejer man den bare lige en lille smule. Bare sådan her. Sådan så bare, at hjørnerne stikker lidt ud. Fordi så kan man have den her modsat sådan her. Sådan der. Og du kan se, at den her buler lidt op. Det gør ikke noget. Her der putter jeg kun op i toppen her. Eller i bunden af toppen, og putter den på igen. Fordi ostelader, der er jo alle de her huller igennem her. Så vender den bare lige om og lige trykker på. Sådan der, se. Så sidder jeg allerede fast. Sådan. Jeg tager lige op i hånden her. Putter lige lidt dem ind i midten her. Sådan der. Hvad farve skal vi så tage? En lille sølv måske. Sådan der. Og det kan man så også putte ind i sin bog. Så simpelt kan det gøres. Og så kan man stadig have noget pænt inde i sin junk journal, bullet journal, på et brev måske, eller ja, på en kuvert, man skal have afleveret hånd til hånd. Ikke som senden, fordi så falder de fra hinanden, vil jeg næsten ved med. Og ellers er det bare at sidde og krølle siderne også, hvis det er, at man har lyst til det. Men det var bare en lille kaffepausefilm. I må have en rigtig dejlig dag, og vi ses derude. Hej hej! Jeg undskylder lige hunden her. Vi ses derude. Hej hej!